tager lidt af pussen med, men det går jo. Ja, så længe det er pussen ikke går for mig pus af, så er det jo. En udstilling er ved at blive pillet ned. Det er bare sit nøje på vedderejtbunken. Det står jo bag på billedet, hvem der er det. Nej, det er rigtigt. Der står ikke nogen på det her. Det er mandag. På fredag er der fernisering på en ny udstilling. Nemlig udstillingen Skagen og Kerteminde, kunst og fiskeri. Ved bagindgangen kommer endnu en flyttevogn med værker lånt til udstillingen. Inde i den store sal er konservator Camilla Brygger i gang med at tjekke et af de lånte billeder ind, som det hedder i konservatorsprog. Man kan nemt sige alle overfladefænomener og den slags små ridser. Jeg er ved at registrere skader på det her maleri fra Skagens Museum. Og det er noget, vi gør fra udstillingen starter og undervejs, når den kommer til et nyt museum, og når den slutter. Så kan man følge, hvis der sker nye skader undervejs, så bliver ansvaret placeret det rigtige sted. Ude i flyttevognen er folkene ved at åbne de specialbyggede transportkasser, som indeholder billederne. Kasserne sikrer, at der er et stabilt mikroklima af temperatur og fugtighed under transporten. For billederne er jo levende, det tænker man måske ikke på, men de er faktisk levende. De består af materialer, der... Ja. Så de ånder faktisk, kan man godt sige, på sådan en lidt figur. De bevæger sig i takt med det omgivende klima. Så derfor er det tilstand, jeg afleverer dem i, den er ikke statisk. Der bliver fjernet tape og dobbeltplast i lange baner på museet i dag. Og det kan høres. Der er også tape på steder, hvor man normalt ikke forventer det. Det er for, at glasset ikke skal springe under transporten. Det er sådan noget, der gør noget med spændingerne i glasset. Det er Sofie Katrup fra Larsen Museet, der har kurateret udstillingen. Det vil sige, hun har tilrettelagt den. Jamen det sjove er at finde de kontraster, som er mellem de her to kunstnerkolonier, for de træder ret tydeligt frem. En af forskellene er, at Skagensmalerne kommer udefra og gæster et eksotisk og fremmedartet miljø i sommerperioden. Kunstnerne i Kerteminde derimod er helårsbeboere i byen og en del af dens hverdag. At det var noget med at komme ud og vise det rigtige, det autentiske, men også det voldsomme. Og det er meget den voldsomme natur, der bliver vist på Skagen, hvor Kerteminde viser meget af det smukke og den der naturglæde, som altid lyser igennem i Johannes Larsens billeder. Fælles for de to kunstnergrupper er, at de forholder sig til naturen. I Kerteminde som det stille drama, og i Skagen som en voldsom natur, der både giver liv og tager liv. Det er tydeligt, at Skagenskunstnerne har en styrke i skildringer af de her store følelser, der kommer frem i personskildringen. Den er altså stærk på Skagen, hvor personskildringen dominerer ikke i Kerteminde-kunstnernes billeder. Det gør det end ikke. Her er det æderfugle over Fyns Hoved en tidlig morgen. Det første billede i en trilogi. Det andet er en større flok æderfugle set ved middagstid. Og endelig efter jagten ved solnedgang. Der er virkelig noget luft i dem, kan man sige. Frisk luft, man får ind bare ved at kigge på dem. De tre billeder befinder sig til daglig på Christiansborg, hvor Mogens Lykketoft i mange år har glædet sig over Larsens måde at bruge farven på. Jeg har den helt specielle historie med billederne, at før de hang i det her år i restauranten i Folketinget, der hang de faktisk i det socialdemokratiske gruppeværelse, så oppe bag ved hovedbordet. Så man har siddet som medlem af folketingsgruppen i over 20 år og kigget på de her billeder, og hele tiden sådan kunne finde en glæde ved den der fantastiske farvevirkning af naturen, som han kan få ud af det. De tre billeder blev sidst i april 2013 taget ned fra væggene i Snapstinget. Billederne er malet i 1924 og kom i 1928, efter at der var skaffet midler ved en landsindsamling til Christiansborg som en folkegave. Nu skal de for en stund tilbage til Møllebakken, men først skal de til restaurering og konservering hos Bevaringscentret i Næstved.
I 3 måneder har konservator Anne-Marie Christensen puslet og nuslet om billederne. Det, der sker nu, det er, at jeg tilføjer den grundering optisk set, som er gået tabt, som er faldet af, fordi farven er faldet af. Så beroliger man det på den måde, at der ikke længere vil være synligt lærred, der hvor vi ikke tror, at der har været synligt lærred. Og så maler jeg her med en hvid farve, der ligner grunderingen på de steder, hvor farven er faldet af. Maleriet er stærkt krakeleret, det vil sige, at farvelaget er revnet. Farvelagets kanter buer op omkring disse revner, så der er områder, hvor farvelaget ikke hænger fast, kan man sige. Og sådan et område er ekstra følsomt over for påvirkninger af nogen som helst art. Påvirkninger som stød og vibrationer, som det for eksempel kan ske under transport. Derfor bliver revner og sprækker omhyggeligt limet fast til underlaget. Sådan. I det hele taget bliver arbejdet med billederne fotograferet, registreret og dokumenteret. For eksempel har vi buler her. Her har vi dominerende revner. Så der til enhver tid er styr på billedernes tilstand. Og når man som Anne-Marie Christensen har arbejdet med de samme billeder i månedsvis, så får man også, som en anden detektiv, et indblik i den malerteknik, som Johannes Larsen har anvendt. Det vi ser her, det er aftenbilledet. Og der har han arbejdet meget med spagelteknik. Han har påført farven med spagel og trukket den, sådan at vi nogle steder ser, at han er helt nede i den underliggende farve, og nogle steder har han da skrabet helt ned til grunderingen. Det skaber en meget spændende dynamik. Andre motivdele har han lavet med pensel, og det er for eksempel omridsende. Så har vi den her sweater, som jeg er utrolig fascineret af, for manden har jo, Johannes Larsen har jo stået på armslængde og malet det her. Vi har først den brune farve, som er grundfarven i sweateren, som jeg formoder er sådan en gråhvid uldsweater i virkeligheden. Ikke? Her er den så brunlig, det aftenbillede, vi har. Her har vi så en blå, det blå genskin af sneen, det kølige lys. Og her på forsiden er der så en gul, som reflekterer den nedgående sol. Og til allersidst har han så lagt de her lister, det i lilla. Men når du går nogle skridt tilbage, så ser du en utrolig rummelighed og stoflighed. Altså, jeg er fuld af beundring for, hvordan han har stået i arms længde, formoder jeg, og malet det. Og samtidig kan rumme de ekstra dimensioner inde i hovedet, sådan at det virker, når du træder nogle skridt tilbage. Og det er faktisk lidt det samme med edderfuglene, som når du står tæt på, virker de faktisk lidt flade. Men når du går de der par skridt væk, så bliver de utrolig stoflige og runde. Personen til venstre er Johannes Larsens jagtkammerat Christian Andersen. Til højre er det Larsen selv. Og på en sjov måde kan man jo sige, at Johannes Larsen er til stede. Han har lige været her. For her langs kanten kan vi se områder, hvor han har sat sin fingeraftryk i den våde farve. Tilbage på museet undersøger Anne-Marie Christensen, om der er sket skader under transporten til Kerteminde. Det er der ikke. Så de ting, jeg tegner ind nu, det er sådan nogle observationspunkter, jeg skal holde øje med næste gang. Så det er det, jeg tegner ind på tegningerne nu, de der opspunkter. Nu skal malerierne blot op på rette plads i rummene. Vi har lagt sådan en overordnet tematisk plan, men der er meget, der ændrer sig her i løbet af de næste par dage, for når vi sætter det op, så er der pludselig nogle ting, der ikke spiller så godt sammen, som vi havde troet, og noget viser sig pludselig at passe godt sammen. Så det bliver noget med at rykke til værkerne rundt og så finde ud af, hvad der ser bedst ud sammen. Se, hvad de overvejelser er endt med på udstillingen, der varer frem til den 20. oktober 2013.